Når en administrerende direktør vil vide, hvad der egentlig foregår i hans eller hendes firma, er der kun én ting at gøre. Gå undercover som almindeligt ansat. Du kan se Undercover Boss efter pausen. Og bagefter følger to afsnit af Depotjægerne. Programmet præsenterer sig Momondo, Fly og Hotelsøen. A stranger has slipped into our midst. Hvis du er ond nok, kan du slippe af sted med hvad som helst. I'm under arrest for the murder of my best friend. En søsters mareridt premiere tirsdag kl. 21 på TV3PULS. Lige nu her på PULS fortsætter vi med serien Undercover Boss. Du kan også gå over på TV3, hvor en kendt dansker får lov til at drive restaurant i godt selskab. Og så er der et nyt afsnit af The Simpsons over på TV3 Plus om en time.